Vi er allerede klar med det næste hold. De skal på rytmegulvet. Holdet er mixhold. De kommer fra Gastro! Ja, mange, mange tak til Gadstrup. Og dermed er vi også klar til at byde velkommen til det næste hold, og det bliver Gadstrup.
Ja, vi siger mange tak til Gadstrup. Og så venter vi på at gå til at præsentere det sidste hold i den konkurrence. Og vi kan allerede høre, at der var opbakning til dem herovre på lægterne. Så velkommen til Gadstrup!
Ja, igen en rigtig flot, flot afslutning på konkurrencen i Senior Mix. Flot, flot afsluttet her af Gadstrup, som også er det hold, som er forbundsmester i øjeblikket. Og se, hvordan det samlede regnskab ser ud. Vi mangler en enkelt karakter, og det er Gadstrup, der mangler at få en enkelt karakter. Og den kom der. Og det lykkedes faktisk at gentage succesen fra forbundsmesterskaberne. Gadstrup vinder mix-konkurrencen foran Ollerup og med springteam Sæby på tredjepladsen. Det betyder også, at de to hold, som umiddelbart er forhåndsudtaget til senior NM-konkurrencen på Island i efteråret, det bliver Gadstrup og Ollerup. Tillykke til begge hold. Og på førstepladsen, danske mester 2015, vinder af Winners Final for Senior Mix, det er Gadstrup Team Gym. Med et resultat på 56,733. Ja, tillykke til Gadstrup, danske mester for Mixhold 2015. Så er der et hold tilbage. I hvert fald i den første runde, hvor vi skal se dem her. Og det er det eneste hold, vi mangler at se. Og de er klar nu, så vi byder velkommen til Greve!
Tak til Greve. Om et øjeblik skal vi videre. Vi venter lige til, at der bliver givet klarsignal. Det kom faktisk der. Næste hold, vi skal se, det er på banen. Det er Greve. Værsgo. Tak til Greve. Vi mangler stadigvæk et hold.
her i konkurrencen. De skal få en trampolin. Holdet kommer fra Greve. Giv dem en ordentlig velkomst, mine damer og herrer. Værsgo til Greve. Ja, igen en rigtig flot afslutning på en meget, meget flot og spændende konkurrence for seniordamer. Det eneste hold, der har fået alle karakterer, det er Gadstrup. De har et resultat, der ender på 51,7. Men vi venter nu på de sidste tre karakterer, som...
altså både Gladsaxe og Bellinge over 55 om samlet karakter, og vi mangler nu den sidste karakter og Greve. Den kom der! Og Greve er danske mestre! Tillykke til Greve, danske mester for seniordamer 2015. Gladsaxe placerer sig som nummer 2. Og dermed er de også kvalificeret til de nordiske mesterskaber i Team Dyen på Island. Bellinger bliver nummer 3, Gadstrup nummer 4 i damernes konkurrence. Danske mester, vinder af Winners Final 2015 for damer. Greve med en samlet pointsum på 56,633 point. Tillykke til Greve. Og så mangler vi kun at se det sidste af de fire deltagende hold her i herrenes konkurrence. Og det er for første gang Gellerup Sønder!
Mange, mange tak til Gjellerup Sønder. Vi skal videre på banen og give en ordentlig stor velkomst til Gjellerup Sønder. Gjellerup Sønder! We'll be right back.
Så går vi klar til det sidste hold her i seniorherrenes konkurrence om det danske mesterskab. Velkommen til Gellerup Sønder! Gellerup Sønder, mine damer og herrer. Tak til alle de deltagende hold.
En karakter mangler. Gellerup Søndre mangler at få en enkelt karakter. Lige nu Aarhus Gladsaxe Svendborg. Gellerup Søndre! Danske mester! Og så er altså Randers Kommunes viceborgmester og formand for Kultur- og Fritidsudvalget, Mogens Nyholm, der overrækker guldmedaljerne og om lidt pokalen til de danske mestre. Og her kommer pokalen til Gellerup Søndre.